Du vil nu se en demonstration af, hvordan du bruger Peristeen Plus til at skylle din tarm. Demonstrationen er opdelt i 6 sektioner. Klargøring, indføring af ballonkateteret, pumpning af ballonen, pumpning af vand, tømning og oprydning. Tøm blæren før du skyller, så du undgår at lægge pres på blæren, når du indfører vand. Start med at fylde vandposen. Vip låget for at åbne vandposen. Vandet skal være lunkent. Vand, der er for varmt, kan skade tarmens skrøbelige slimhinde. For koldt vand kan forårsage mavekramper. For passende vandtemperatur skal den runde temperaturindikator foran på vandposen være grøn. Hvis du er i tvivl eller ikke i stand til at skelne farverne, kan du lade vandet løbe over dit håndled for at føle, om det er lunkent. For at kunne aflæse mængdeskalaen på posen korrekt, skal du fylde posen helt op til det grå låg, også selvom du ikke bruger alt vandet til irrigationen. Det kan være nødvendigt at fylde vandposen gradvist, hvilket får posen til at udvide sig, så det er muligt at fylde den helt med vand. Når du lukker låget, skal du høre et klik. Ellers vil systemet ikke fungere korrekt. Tilslut slangen med den grå connector til det grå skruelåg. Sæt den store slange til det store hul og den lille slange til det lille hul. Pres dem sammen og drej connectoren med uret, indtil den er låst. Du vil mærke et lille klik, der indikerer, at katetret er tilsluttet korrekt. Placer vandposen på gulvet i nærheden af det sted, hvor du vil foretage irrigationen. Den skal placeres, så du nemt kan aflæse vandmængden. Åbn nu ballonkateterets emballage en lille smule til den turkise prik på katetret. Tilslut den ene ende af katetret med den turkise connector til kontrolenheden. Sæt den store slange til det store hul og den lille slange til det lille hul. Drej connectoren med uret, indtil du mærker et lille klik. Stikket er nu låst. Gentag den samme procedure med den anden ende af slangen og ballonkateteret. Pump ikke ballonen op endnu. Du kan fastgøre kateteret til væggen ved hjælp af klæbedotterne på bagsiden af emballagen. Alternativt kan du placere ballonkateteret med emballagen i et tomt glas. For at opnå ekstra stabilitet under pumpning, kan du sætte kontrolenheden fast ved at anvende fikseringsbåndet. Anbring fikseringsbåndet rundt om bunden af pumpen. Skub fikseringsbåndet gennem spændet og stram det. Sæt pumpen på låret og juster fikseringsbåndet, så det sidder behageligt. Sørg for, at du nemt kan dreje på knappen, uden at kontrolenheden bevæger sig for meget. For at aktivere ballonkateteret skal du dreje knappen til det turkise vandsymbol. Pump forsigtigt, indtil vandet fylder kateterpakken for at aktivere kateterets overflade. Drej knappen til det hvide ballonsymbol for at stoppe vandet. Vent 30 sekunder. Tag kateteret ud af emballagen og brug det inden for 2 minutter. Brug ikke andre midler på ballonkateteret, da det kan beskadige ballonen. Mens du sidder på toilettet, holder du ballonkateteret i fingergrebet under den turkise prik. Indfør forsigtigt ballonkateteret i endetarmen, som anviser din sundhedsperson. Lad fingergrebet blive uden for kroppen. Brug ikke for meget kraft, når ballonkateteret indføres. Hvis du føler modstand eller obstruktion, skal du stoppe og kontakte din sundhedsperson. Mens du stadig holder ballonkateteret, skal du dreje knappen til det hvide ballonsymbol for at pumpe ballonen op til den anbefalede størrelse. Et fuldt pumpetryk består af at klemme pumpen sammen, indtil dens indersider rører hinanden. Sundhedspersonen vil fortælle dig, hvor meget ballonen skal pumpes op. Det anbefales kun at pumpe ballonen så meget op, som det anses for nødvendigt for at undgå lækage under irrigationen. For at hjælpe dig med at huske antallet af pump, kan du skrive det ned i brugsanvisningen. Luften i ballonen skal få kateteret til at blive på plads af sig selv. Når ballonen er pustet op, trækkes kateteret forsigtigt tilbage for at lukke tæt i endetarmen. Hvis du føler, at ballonen er for stor, skal du dreje knappen til det grå luftsymbol for at tømme den for luft. Hvis du oplever problemer, skal du kontakte din sundhedsperson. Drej nu knappen til det turkise vandsymbol igen og pump langsomt vand ind i tarmen. For at undgå ubehag anbefaler vi 1 pump hvert 5. til 10. sekund. Hvis du oplever smerter
eller ubehag, skal du dreje knappen til det hvide ballonsymbol for at stoppe vandet, og vente indtil smerten eller ubehaget aftager. Når du er klar, drejes knappen tilbage til det turkise vandsymbol, og irrigationen genoptages. Din sundhedsperson vil anbefale en indledende mængde vand, og kan foretage gradvise justeringer for at hjælpe dig med at opnå korrekt tømning af tarmen. Husk at skrive vandmængden ned i brugsanvisningen, så du ikke glemmer den. Tjek, hvor meget vand du har pumpet op ved at aflæse på vandposen. Når den anbefalede mængde vand er blevet indført, skal du tømme ballonen for luft. Hold ballonkatheteret og drej knappen til det grå luftsymbol. Når ballonen er tømt, fjerner du forsigtigt ballonkatheteret fra endetarmen. Katheteret vil ofte glide ud af sig selv. Hvis det ikke gør det, skal du forsigtigt trække det ud, mens du bliver siddende på toilettet. Hvis du ikke allerede har gjort det, skal du frakoble ballonkatheteret fra slangen ved at låse den turkise connector op. Du kan smide katheteret ud med det samme, eller lægge det i emballagen, så du kan rydde op bagefter. Smid ballonkatheteret ud sammen med dit almindelige husholdningsaffald. Skyld det ikke ud i toilettet. Vandet forårsager peristaltiske bevægelser i tarmen, som skubber afføringen mod endetarmen. Som et resultat udskilles vand og afføring. Bliv siddende på toilettet, indtil du ikke længere udskiller vand og afføring. Det er forskelligt, hvor lang tid tømningsperioden varer, men i gennemsnit tager det ca. 30 minutter. Hvis din tarm ikke begynder at tømme af sig selv, kan du prøve at presse, hoste, massere maven eller bevæge den øverste del af kroppen for at aktivere tømningsprocessen. Med dit system liggende i vasken, skal du dreje mod uret for at frakoble det grå stik fra låget og tømme vandposen. Drej derefter knappen til færdig og opbevaringssymbolet. Dette vil frigøre vandet fra slangerne. Hæng nu systemet til tørre i mindst en time. Afslut med at vaske hænder. Når du opbevarer systemet, skal du sørge for, at slangerne er tørre og uden knæk. Vejledningen i denne video er kun tænkt som et supplement til den rådgivning, du allerede har fået af sundhedspersonalet. Før brug bedes du læse brugsanvisningen, der findes separat i detaljæsken, da dette dokument indeholder oplysninger om indikationer, kontraindikationer, advarsler og forsigtighedsregler.